En gave, hvem er det til? Det er måske til prinsessen. Der kommer en prinsesse nu. Sådan. Her er en gave. En rose. Her er en gave til. En fugl. Nej, må vi gerne være svindreng? Okay, kom. Tak. Vil I have en gryde? Okay, så 10 kys. Vil I have den her grill? 100 kys. Vi blev smidt ud af kongen. Her er en money. Og vi smitter. Slut!